Det var FC Øresund, der bragte sig på 2-0 på mål af Viggo, assisteret af Schulze.
okay. Tillykke med man of the match. Jo, tak. Det var udfaldet i dag, dig. Ja. Der var tæt kamp med 2 spillere, men du hævde den alligevel hjem til sidst. Jo, tak. Hvad sker der inde på banen? For i starten der var det jo lidt sådan en rodet affære, og så får I lidt senere styr på det, og så giver I lige pludselig et mål væk. Jeg synes egentlig, det er en rodet affære gennem hele kampen. Altså, vi får aldrig rigtig styr på det. Vi vil gerne spille, men det fungerer slet ikke, så de får alt for meget spil igennem hele kampen. Så jeg tror, det er primært, at vi får de 3 point, ellers så skal vi nok ikke tage så meget mere for den her kamp, tror jeg. Jeg vil sige, de 3 point havde vi jo nok ventet. TNT er her jo ikke, og det plejer jo at være sikkerheden selv. Ja. Men man må jo så sige, at Skjold ligner absolut ikke et bundhold. I dag i hvert fald. Nej, men jeg synes også, det er os, der giver dem alt for meget plads, synes jeg. Altså, de får alt for meget tid nede bagved, så kan de slå nogle lange bolde, som de nyder godt af, ikke? Men ellers, jo, de spiller okay, men jeg synes, det er os, der gør dem bedre, end de er. Så der har vi jo en hjemmekamp tilbage med nuværende trænerteam, inden vi skal skifte, og det foregår oppe i Idrætsparken. Har I noget specielt i støbeskeen til dem, der er TNT, og så komme tilbage? Nej, ikke andet. Vi vil selvfølgelig gerne have de 3 point, og vi vil gerne vinde de sidste par kampe her i sæsonen, det er klart. Men ellers så tror jeg ikke, vi har det store. Jamen, held og lykke. Vi ses om 14 dage, om ikke andet også om en uge på udebane. Det gør vi. Det er godt. Hej.